Hej. Så blev det lørdag den 18. november, og det betyder, at vi nu tager hul på dag 2 af vores lille julehyggeweekend her i Galleri Engholm. Det er sådan, at jeg giver lige et lille kig her ind i vores galleri. Og som I kan se her, så har vi jo fået pyntet lidt til jul. Der er kommet lidt nisser op, lidt juletræer, lidt julestemning, vinterstemning og alt muligt andet herinde. Men det er jo sådan, at i vores juleweekend her, at når man kommer ind, og det koster ikke noget, så er det faktisk sådan, at man også kan vinde lidt. Man får nemlig et lille nummer, når man kommer. Det nummer, det har vi sat på nogle forskellige ting, som er noget af det, I kan se her på det her gitter. Der er jo også lidt nede på trappen her, lidt keramik, lidt nisser, lidt forskelligt pileflet. Men på de her ting, der kan I så faktisk finde nogle af de her numre. Her A77 for eksempel. Og hvis det nummer, man har fået stukket i hånden, når man kommer ind, er på den her tavle, så er det faktisk fordi, man har vundet. Hvis ikke man har vundet en gevinst, et stykke kunstværk, så har man vundet en kop kaffe, gløgg, lidt julebag, og så bare en lille oplevelse til øjet. Så kom ind og kig herinde i Galleri Engholm, og husk lige, at vi er flyttet, så adressen er nu Nygade 2 i Middelfart. Men kom ind og se og hygge sammen med os. Vi glæder os til at byde jer velkommen. Og der er som sagt åben 11 til 16, torsdag, fredag, lørdag, søndag.